Ej, men der var du jo. Hette. Ja, det er godt. Jeg mor helt dernede. Jo, du løber så stærkt. Ja, du løber så hurtigt. Ja, du er så hurtig. Du er så hurtig. Du er så hurtig. Nå. Det er godt. Der kommer mor der. Kan du fange mor? Ja, der kommer hun. Hette. Ja, det er godt. Hette. Ind og tage noget vand. Ja, skal du have noget vand? Ja, gå ind og tage noget vand. Hette, din glade dreng.